Hej, jeg hedder Emma, og jeg er 24 år gammel. Jeg er pt. Bosat i Holstebro, og så blev jeg færdiguddannet landmand her i sommeren 2023. Jeg er lige nu i gang med at læse en produktionsleder på Asmi Kloster Landbrugsskole. Da jeg så var startet på landbrugsskolen, så skulle jeg have fundet mig et praktiksted. Jeg gik egentlig bare på Google til at starte med at søge på praktiksteder, job i landbruget. Og det første, der kom frem, var jobstafetten. Jeg havde godt hørt om jobstafetten før, men jeg havde aldrig brugt det. Jeg synes egentlig, det var virkelig nemt og overskueligt at gå til. Jeg kunne oprette mit eget CV, hvor jeg kunne skrive mine oplysninger ind. Jeg kunne skrive, hvad jeg søgte og hvor jeg kom fra, og fortælle lidt om mig selv, som gjorde mig attraktiv for kommende arbejdsgivere. Men jeg kunne også gå direkte ind og se, hvad for nogle jobopstillinger, der allerede var slået op, om der var noget, der interesserede mig. Efter jeg havde oprettet mit CV på jobstafetten, gik der egentlig ikke lang tid, før jeg begyndte at høre fra arbejdsgivere, som synes, at jeg var interessant og gerne ville tilbyde mig en praktikplads. Og jeg har senere hen brugt jobstafetten til at finde begge mine praktikpladser under min landbrugsuddannelse, og jeg har også brugt det til at finde mit arbejde her, efter jeg er blevet færdig. Så hvis du står og mangler et arbejde, så synes jeg helt klart, at du skal tjekke jobstafetten ud.